Nå, venner. Nu får I den kraftede med fucking live, nu bliver vi stoppet. Men det er fandme altid noget, vi ikke har egentlig kan bag i. Det skulle lige til at sige. Ej, så bliver vi stoppet. Jeg kører sgu lige helt af udtale. Jeg skal nok lade mig sige det. Åh, ja, tak skal du have. Så tager vi turen igen. Igen. Jamen, det er aldrig blevet stoppet på Sjælland, er du? Hvad? Er du blevet stoppet? Nej, det tror jeg. Det ved jeg faktisk ikke, om jeg er. Hej. Hej. Et kørekort. Yes, sir. Det kan du lige tro. Vi er ude at køre tur. Ja. Jeg vil lige sige, at vi er live. Bare lige, ja, så du ikke, der ikke lige er noget der. Du får lige kørekort der. Det gik lige op for mig nu, at jeg ikke har oprettet den på min nye telefon. Nå. Jeg skulle lige til at finde den der frem. Goddag. Den bil der. Ja. Er den synet med de dæk, der skraver ud over vores kære fælge, eller hvad man nu siger? Jeg skulle lige sige, skraver ud over. Ja, fælge er det i hvert fald ikke, men den er ud over. Det må den jo ikke være. Nej, er det ikke noget med noget dækmønster og noget værk? Dækmønster er vi ikke ude i. Jeg ved ikke, at selve din dæk, de er ud over vores linje at gå på, og det må den ikke være. Nej, det er vist en fortolkningssag. Når du siger det, er jeg godt klar over, at den ikke er god, men vi har bare været igennem 1000 gange, og hver gang så er det sådan noget, er det fælget, er det dækmønstret, som du kan se, er mønstret jo pænt indenfor, så den ikke sprøjter op bagud. Jo, men indstår vi faktisk på begge både dæk og fælge. Nå, de gange, hvor sjovt nok har kørt af den her, det er min firmabil, og de gange, vi før har taget den, så er det sådan noget med, at dækmønstret, for det er jo sjovt nok det, der travler, der kører. Jeg giver ret i, dækket er. Det prøver jeg ikke på at benægte, så det er vi meget enige i. Ja. Hvad med den nummerplade foran? Ja, den var der engang, og det er den så ikke lige pt. Nej, det kan det være. Fordi vi har tabt den. Og der kan jeg godt være 100% ærlig at sige, fordi den bare ikke er sat ordentligt fast. Og det er en personlig dumhed. Det har den siddet fast med. Ja, men der har været lavet sådan noget smart pis, efter vi fik bygget den om, hvor den er skruet op under, netop for ikke at ødelægge kofangeren. Okay. Og det var super fedt. Så var det ikke så super fedt længere. Så det er noget, der skal laves om, fordi det fungerer ikke sådan skide godt. Nej. Så det kan jeg ikke rigtig argumentere for, at det ikke er. Jeg kigger lige hurtigt på det. Ja, ja, selvfølgelig. Yes. Ja, Helene, vi er live med politiet lige nu. Ja. Og de knipper ham. Ja. Kigger lige hurtigt på det. Så ja, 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 selvfølgelig. Ingen stress. Det griber du lige at skrive til Annika. Jeg skal simpelthen lige have et thumbnail. Det er altid klassisk. Ja, altid klassisk. Ja. Jeg snupper mig lige et billede til thumbnail, bare så I ved, at jeg ikke er gang i et eller andet. Jeg ved ikke, om du selv lige gider at se på det her. Selvfølgelig vil det. Altså, jeg kan jo ikke engang få en finger ind her, og jeg har tændende små fingre, og jeg kan se, at den allerede begyndt at køre på kanten her. Det bliver altså en synsindkaldelse på den bil her. De dæk der, de bare ikke gode nok. Men hvad er det lige præcis, der er argumentet for det? Argumentet er simpelthen, at de bagdæk her. Ja. Både fælge plus dæk, de skal ud over din fordæk. Jeg kan ikke engang få en finger ind her, og jeg kan jo allerede påbegynde at se, at det går ud over dækkene, for men den er allerede begyndt at slide her. Vi skal lige være enige om noget. Fair nok, at du vil kalde den til syn og alt det der. Ja. Men der er jo ikke noget ulovligt ved det der. Det er det der, fordi om lidt, så kan de dæk springe. Ej, har en færdsulykke og alt muligt andet. Jeg gider ikke diskutere det. Okay. Fordi det er simpelthen rent sikkerhedsmæssigt i forbehold til det. Jo, men så er du jo nødt til et eller andet sted at vise mig i lovgivning, hvor der står. Det behøves jeg jo ikke. Jeg kalder din bil til syn, og så må du klage over det, hvis det er det, du nej, jeg har ikke tænkt mig at klage over det. Det har noget at gøre med, for det første er jeg ikke helt sikker på, at jeg forstår attituden lige nu. Nej. For det er som om, at jeg det forstår jeg slet ikke. Det er mere det der, vi skal diskutere det. Nej, jeg står. Det er en sikkerhed i forhold til vores færdselslov, i forhold til når vi kører. Og jeg så har set dæk, der er sprunget, fordi de netop ligger så langt ned, de ligger det derude. Så bliver jeg sådan lidt, fordi at det ser jeg sgu uheldig i folk, der både er døde og brækker og alle mulige lemmer. Jamen, det vil jeg rigtig gerne undgå. Det er med på, men det eneste, jeg prøver at sige, det er, fra starten af sagde jeg til dig, og det står jeg ved, at det har været en ting hver gang med de bagdæk der. Det er også fair nok. Vi laver noget YouTube, vi laver nogle ting med de her biler, der gør, at bilerne skal være lidt ekstrem.
Jeg ved godt, at når vi gør det, så bringer vi røven i klaskøjde. Det accepterer jeg. Så må man jo gøre det på sådan noget lukkede baner eller andet. Et andet, når man begynder at bringe noget på færdselsloven, så gælder færdselsloven egen, for vi har heller ikke nummerplade på. Nej, og igen, jeg skal også nok tage bøden for, at jeg ikke har nogen frontnummerplade på. Det er fair nok. Det er jo sådan, det er. Det får du en sikkelse for også, ja. Og det er helt okay. Ja. Det er bare, det jeg bare prøver at sige, det er, at den bil her har jeg ejet siden 2019. Ja. Sådan her har den stået siden 2019. Ja, hun er, jeg ved ikke, hvad registreringsbekendtgørelse er. Du er i hvert fald blevet sigtet en hel del gange for det, hvis det er dig, der er Vincent. Ja, Martin. Men ja, det er mig. Ja. Ja, nå, men det er faktisk min anden bil. Jeg har en bil mere. Ja, det er faktisk fire biler. Så tænker jeg godt, du ved, hvad registreringsbekendtgørelsen er, for du er blevet sigtet for det en hel del gange. Nej, jeg ved ikke, hvad registreringsbekendtgørelse betyder. Det er jo sådan noget med konstruktive ændringer og alt muligt. Nå, ja. Men det er, prøv, det hånden på hjertet, der er slet ikke noget af det, du siger, jeg ikke står på mål for. Okay. Jeg ved godt, at hvis du kører en bil, der ser sådan her ud, så ved jeg udmærket godt, at når man kører forbi en patruljevogn her, så ved vi, at der godt, at I vender rundt. Det havde jeg da også selv gjort og tænkt, hvad fanden er det her? Ja. Men vi bruger det bare som et værktøj. Vi laver YouTube, som I kan se. Vi laver rigtig meget. Det er fair nok, men ja. Det skal bare holde inden for færdselsloven, så må du have den lige så godt og gejl, som du har lyst til, så længe det er for færdselsloven. Så og det er med på, ja. Og jeg skal også nok tage de bøder, det er. Jeg synes bare, at det der blev bare sådan lidt for, du ved, for meget attitude, hvor jeg sådan lidt, det forstår jeg bare ikke lige. Det er også fair nok. Ja, men det er fint nok. I må kalde den til syn. Jeg tror mere, det er, fordi jeg bliver lidt stødt i forhold til, at man skider lidt i forhold til nogle sikkerhedsregler, fordi jeg nu står med ansigtet i hovedet og hjælper folk, der er kommet så galt sad, fordi de har sprunget et dæk. Men jeg giver dig, hånden på hjertet, ja. Ikke også? Vi er, ikke fordi det er noget med sagen at gøre, men det vi gør, det er, at vi laver velgørenhedsarbejde. Grunden til, at vi har de biler her, det er, fordi vi henter mobbeoffer fra skole. Jeg lover dig, vi skider ikke på nogen former for sikkerhedsregler. Jeg kan godt se, at du synes, det der det virker ekstremt. Hvis jeg ikke kan få en finger ind, hvordan skal dæk så dreje? Men det har også rigtig meget at gøre med, hvordan bilen står. Jeg har kørt den her, jeg har været i Kroatien i den her bil og alt muligt. Jeg har kørt over alt i den. Jeg har haft bilen siden 2019. Der har aldrig været noget. Den holder selvfølgelig skævt nu. Så jeg giver dig ret i, det ser lidt voldsomt ud nu, men bilen kan styre og dreje fuld styreudslag. Altså, der er ingen problemer. Nej, bilen holder jo skævt sådan her. Altså, jeg kunne ikke drømme på, at der sidder fire kæmpe bamser inde, som vi kører rundt med, fordi vi giver dem til børn og unge. Ja. Socialt udsat. Vi er ikke sådan nogle bøller, der laver psykopatbiler. Vi laver det her, fordi at det skal se ekstremt ud. Fordi når vi henter et mobbeoffer fra skole, så er det ikke særlig sjovt, hvis vi kommer i en rød Toyota Aygo, der er helt standard. Men jeg forstår bare ikke den her ekstremhed. Hvorfor kan man så ikke lige lade være med at lade dækkene gå ud fra og lige løfte den lige en eller anden grad? Så men, går den jo fuldstændig ind, når der skal lægge at være. Det kan man også godt, men jeg giver dig hånden på hjertet. Det, som jeg siger, det siger jeg fra starten af, jeg erkender blankt, det der med bagfældene, det har altid været en diskussion, og det er en af de ting, hvor jeg er sådan lidt, det er måske en lovgivning, jeg ikke helt forstår. Jeg kan godt forstå, hvis den sad og kørte på her på forhjulene, hvilket jeg giver dig mit ord på, at den ikke gør. Fordi så vil jeg ikke kunne køre så mange kilometer ind, så vil alt dø på den. Men jeg kan godt se bagfældene. Lovgivningsmæssigt, jo, det kan være en diskussion, men der er ikke noget trafikfarligt ved de bagfælde. Det er jo en færdsel, når man fortæller, at det ikke må være. Enig. Ja, enig. Og jeg spurgte faktisk fordi, at fældene er det fede nok, når de ser sundt, og det skal slet ikke være det. Hvis bare de gad at rave ind over, så er jeg jo helt tilfreds. Og jeg har også haft, ikke diskussioner, men jeg har haft dialoger med politibetjente før, og hver gang har jeg sagt, hvad, jeg er med på det ulovligt. Ja, ja. Men du ved, hvor jeg sådan lidt, jeg bygger bare biler efter. Igen, jeg erkender blank, jeg er jo ikke idiot. Jeg ved godt, hvad vi har lavet med de bagfælder. Det ser ekstremt ud. Men for mig, der er det bare ikke noget, der på nogen måde er trafikfarligt. Det er ulovligt. Men der er ikke noget ved det der. Nu ved jeg godt, der var en kvindelig betjent, der sagde til mig, at det er en roterende genstand, og den kan trække en fodgænger med, hvor jeg sådan lidt, ja, efter fodgængeren, der døde af mit tidsspejl, ikke? Hvor hun var, ja, okay, og det kunne hun måske godt se. Men jeg ved godt, det er ulovligt, og jeg skal også nok tage bøden for det. Der er slet ikke noget der. Men jeg lover dig, der er ikke noget på den her bil overhovedet, vi har bygget, der gør den farligere. For det kunne jeg ikke drømme om. Altså, nu er det jo ikke mig, der laver færdselsloven. Det er der med på. Og det er også derfor sådan lidt, selvom man måske ikke kan se fornuften i det, så er det ikke mig, der laver færdselsloven. Nej. Jeg prøver bare ligesom at rette hånden, når det er forskellige år. Og igen, som jeg siger, jeg står på mål for de ting, der er. Jeg skal nok betale for den bøde, jeg skal nok tage. Eller, hvor har du overhovedet den nummerplade? Kan den overhovedet monteres? Ja, det kan den godt. Det er fordi, det vi har lavet, det er, der har været et beslag herinde under. Du ved, før i tiden, der gik op her, så sad nummerpladen. Det var faktisk meget smart, fordi vi ikke ville ødelægge den her. Fordi de kofanger, de er umulige at støve op nu. Og det synes jeg var pisse fedt, ham der lavede det for mig, indtil at vi fandt ud af, ja. Og jeg kan godt afsløre, når man har taget på bøder for ikke at have en frontnummerplade, så er det bare ikke sjov mere. Nej, det at du ikke har fundet dig en frontnummerplade siden for, fordi jeg kan jo se, at der hverken er skruer til nej, men det er jo, det ene eller til det andet. Det er jo desværre der, vi er nu, det er jo, at vi er nødt til at skrue i lortet. Hvilket jeg er kæmpe meget modstander af, men på et eller andet tidspunkt, så bliver man også træt af at betale 1.500 i bøde for ikke at gøre det. Det er bare fordi, de der kofanger, lige præcis den kofanger, de er umulige at støve op nu om dagen.
Så man bliver sådan lidt, når man smadrer den. Det er sådan lidt ærgerligt, ikke? Det forstår jeg også godt. Men det er også, altså, du skal også bare have den. Og det skal jeg, og det er også derfor, at du ved, jeg skal nok tage bøden for det. Der er sgu ikke noget der, altså. Hvad hedder det? Det er helt fint, og ja, det er bare mere det der. Jeg kan ikke lide, hvis folk... Jeg har ikke noget problem med, at politiet kigger og siger, at det der, det er ikke lovligt, men jeg kan ikke så godt lide, hvis politiet kigger og tænker, at jeg er uansvarlig, fordi det er i bund og grund ikke det, det drejer sig om. Og det der, jeg lyver ikke for jer, fordelfældende, de sidder sådan der, de har sat sådan der siden 2019, selvfølgelig... Vi må bare se, hvordan de er skrevet på over oppe i toppen, jo. Ja, men vi skal... Vi har bare en risiko på et tidspunkt. Vi skal lige være enige om, det du kigger på lige nu, det er en plastikinderskærm. Der er ikke nogen tvivl om... Alt der kan jeg jo gå ind på her. Jo, men det her, det korte og lange, det er, at du har nogle bestemmelser, den skal overholde. Og det der, det kan bilen synes med. Og det er 100%. Det eneste, du det kan se... Det finder vi ud af, fordi jeg kalder det i hvert fald synes. Ja, og det er også fint nok. Og det er sådan, det bliver. Ja. Men det, der bare er pisse irriterende ved det, det er, at så kan jeg køre til syn med den sådan her. Og så kan jeg tage et billede med den. Jeg ved på, at jeg vil kunne vise dig et billede lige nu, hvor den holder sådan her i en synshal. Ikke med bagfældene, det erkender jeg blank. Men med forfældene, så vil du stadig sige det. For den kan synes med det. Du ved selv, der er nogle bestemmelser for, hvor høj en bil skal være. Men så er det jo fint, så lader du bare dem blive, og så ender du bare... Jo, men ja, men så, og så kan jeg køre ud, og så kan jeg blive stoppet om nu igen, så kan jeg tage en tur mere med en eller anden betjent, der ikke vil tro på det. Fordi fakta er, at helt firkantet, lovgivningsmæssigt, jo, fældene skal sidde indenfor, der er ikke noget der. Du skal have en frontnummerplade, der er ikke noget der. Men der er ikke nogen lovgivning, hvor der står, hvorvidt, så længe at du kan lave fuld styreudslag, som du selv ser, jeg er blevet stoppet rigtig mange gange. Fordi at jeg ejer fire biler, og alle er ekstreme. Så jeg er vant til at blive stoppet, og det har heller ikke noget problem med. Men der er bare ikke nogen lovgivning, der siger, så længe at du kan lave fuld styreudslag, og jeg kan starte bilen nu, sætte den i, hvad hedder det, så jeg kan bruge servopumpen, og jeg kan dreje fuld ud og dreje direkte ud og fra at køre. Fordi den går ikke på noget som helst. Jo, hvis der kommer et bump, så kan den godt komme op og bide i inderskærmen. Og fair, det kan den. Det kan alle sænkede biler. Men det kommer aldrig nogensinde til at springe dæk. Og sådan her kører den. Til daglig. Det er min firmabil, altså. Og det er fint, Martin. Det var Martin, ikke? Jo. Ja, det er fint, men altså, jeg lægger den der. Ja, og det er fair nok. Så tager vi den derfra. Ja, det er helt fair. Ja. Jeg synes, du skal få en nummerplade på. Ja. Jamen, det... Den skal jo egentlig fastmonteres både med skruer og hjemme. Ja, og det kommer også til at ske. Det er bare... Hvad siger du? Jamen, det er sgu da nødt til at ske nu. Det er pisse dyrt, det her. Det er faktisk, altså det er hånden på hjertet, det er fordi vi ikke har ville ødelægge kofangeren, men som jeg siger her, det her, det er nok anden gang jeg bliver stoppet sådan her, ikke? Og det, jeg kan ikke huske om det er 1500 par gange eller et eller andet, men det begynder også bare at være et sted, hvor... Det er også mest af alt, fordi altså, det er jo så tydeligt, at du ikke engang har fastmonteret netop, for så du siger det der med, at den ikke skulle ødelægges. Ja, og det er det, der har været argumentet. Ja, men det er fordi, bare det, når vi ser nogle gange, så ved jeg godt, at det er en YouTuber, det er måske lidt nemt at finde dig, når bilen er så særpræget, men ellers er det fordi folk fjerner deres nummerplade, fordi de gerne undgår at skulle vogne. Ja, nå, ja, nej, jeg forstår mig ret. Ja. Det er en tung transporter med brede felt, det er sgu ikke fordi... Det er jo derfor, vi både skal kunne se forfra og bagfra, hvis ja, det er ja. Den ene eller anden, ikke fordi det er en reklame, så selv den... Ja, og det er også fair nok. Men, jeg har ikke så meget mere. Nej, og det er sgu fair nok. Altså, jeg tager, hvad det nu må være. Ja, tak skal du have. Du skal lade den udstille, eller også lige få fikset, så den er klar. Ja, men det... Ja, jeg gider ikke... som jeg altid siger igen, jeg bliver stoppet ret ofte, at jeg kommer ikke til at ændre noget ved det. Altså, jeg tager de bøder, men igen, hop ind forbi vores YouTube, så kan I se, hvad det er, vi laver over, for det er... Men det er også lidt der synd, hvis I skal gå til godt formål eller andet, at man skal få nogle bøder, som rent faktisk kunne have hjulpet den anden vej, hvis man bare lige... Ja, men ved du hvad, så bliver jeg stoppet af en anden betjent, og så er det noget andet, de er trætte af, og så kan jeg blive ved. Altså nogle af de biler, vi har, og jeg har sagt det hver gang, jeg erkender det også blankt her, vi bygger biler, der er ekstreme, men vi gør det, fordi at de ekstreme biler er også det, der, du ved, gør, at børn og unge synes, de er super fede. Ja. Og så må man bringe røven i klaskerhøjde, og en gang imellem, jamen, så koster det lidt, og ja, det er pisse ærgerligt, men vi ser, hvad de også kan, og det betyder mere, vil jeg næsten sige. Nå, men jeg har ikke mere. Nej. Ja, skal du tjekke mere ved det, eller nej, det er okay? Og, så må jeg lige spørge noget, hvor gammel er I egentlig, hva'? Gammel nok i hvert fald. Nå, men I ser bare begge to unge ud, forstår mig ret. Jamen, det er glad for, du siger. Ja, okay. Holder os bare godt. Okay, fair nok. Nå, jamen tak for det, og fortsat god vagt, ikke? Ja, jeg må komme godt ud af, ikke? Tak skal du have. Hej, hej. Does it mean I can keep my weed?
Nej, nej, nej. Ej, jeg har stadig mikrofonen. Ja, ja, de har kunne høre det hele. Jeg slet ikke tænkt over. De har kunne høre alt. Det har slet ikke tænkt over. Så jeg tænker også, at vi en eller anden lige skal screengrab det og alt sådan der. Altså, do it for the content! Der var lige, nu ved jeg ikke, hvor meget du kunne høre her. Jo, men vi kunne høre det hele. Okay, fordi der var lige et tidspunkt, da jeg gik ud på scenen, der ikke op. Da hun begyndte med det der med min forfælde. Du ved, hvor jeg siger ting til jer. Hvad fanden sker der med attituden? Der lå jeg derfor. Der var jeg lige ved, du ved, hvor jeg tænkte, nu tager vi turen. Nu går jeg over. Fordi du ved, hun sad og snakkede til mig, som om jeg havde knippet hendes søster. Eller du ved, hun gav mig max attitude. Ja, men hvor jeg så lidt til, hvad fanden er problemet egentlig? Altså, hvad, du ved, hvad fanden er det, jeg har gjort der? I det mindste lavede Mads ikke, no problem. Nej, lagde I mærke til, med det samme, at det blå blink blev tændt, der sagde Mads, jeg holder mig kæft. jeg kunne godt mærke i dag, det er ikke det, jeg ved. Nej. Men det var bare det der med, nummerpladen, den ligger sgu nok bag i, du har sgu ikke tabt. Jeg er så træt af det, du ved, fordi prøv at vi havde nummerplade på hele vejen derude, du ved, og så kommer vi kraftedme ned her, du ved, og så er jeg fandme pillet ned ud til træf og glemt at sætte den på igen, ikke? Ja. Det er så dumt. Men og igen, jeg skal nok tage bøden for det der. Det eneste, der irriterer mig, det er den fucking synsindkaldelse. Ja, bøden er sgu irriterende, men synsindkaldelsen, ikke? Ja, det var den, jeg godt lige ved at snakke mig ud af. Ja, jeg slukker lige den her. Det var bare lige det, der skete. Prøv, jeg vil lige hurtigt sige til vloggen, det, fordi vi kommer til at lægge det her op separat. Hvad hedder det? I bund og grund var de pisse søde. Ja. Og det endte faktisk med at være en rigtig god, jeg ved ikke, hvor Mads peger det kamera derhen lige nu. Sådan som om det går opad eller et eller andet. Det må du dig. Men i bund og grund, skide søde betjente. Der var bare lige, du ved, hvor hun blev sådan lidt for pissed over de bitchy. Ja, hun blev sådan lidt bitchy over de dæk, det var jeg ikke så glad for. Men det sluttede med at være en rigtig god dialog, så NACAB, not all cops are bastards, de er jo skide søde dem her. Tak for en god behandling, og prøv at bøden må vi jo bare det er jo sådan der. Så tak til politiet for at holde os sikre, og tak til jer for at kigge med. Husk at subscribe, nu er I lige ved der. Give me something.